Først og fremmest velkommen til den her video. I dag der skal jeg være hjemme hos Louis Olsen, så det bliver en dag med Louis Olsen. Jeg skulle have været derhjemme med Bakkis denne været, men det blev sådan aflyst, så ja, jeg tager bare derhjemme alene, men det bliver også meget fedt. Så ja, vi ses der. Jeg skal bare lige have pakket mine ting og sådan noget. Okay, så jeg er simpelthen kommet til stationen lige nu, og så mangler jeg egentlig bare at gå med toget. Så ja. Jeg er sammen med Louis lige nu. Han er her. Og Louis, han... ja, nu skal vi så... Hvad skal vi lave, Louis? Hvad skal vi egentlig lave? Det ved jeg faktisk ikke. Jo, vi skal have optaget en video til Louis' kanal. Vi skal hjem til mig, jeg har også optaget sådan en eksperimentvideo. Så vi skal lige have købt nogle ting. Ja. Godt, så vi har lige filmet en video til Louis' kanal med eksperimenter og sådan noget. Så gå ind og tjek den video ud, den ligger nede i beskrivelsen. Og noget mega dejligt slim. Victor, du skal lige prøve det på din video. Vi har en rigtig godt slim. Jeg skal lige se, jeg er faktisk højere end Victor, er det ikke rigtigt? Nej, du laver en mig på sig. Ja, okay, det er lidt fuck det. Du skal lige prøve på slim. Ja, I kan lige se mig prøve at se det der slim, så ja. Kan Victor, han prøve slim? Det vi gør her, det er, at vi tager alt den her masse. Den tager vi op af skålen her, op i mine hænder. Fuck, det er svært egentlig. Og så har vi den her, ikke? Og det er så en rigtig hård masse, kan I se. Lad mig se, det er en rigtig hård masse. Hvis I derhjemme godt kunne tænke jer at lave den, så skal I bare bruge majsstivelse og vand. Det er egentlig bare det eneste. Og så får I den her klump, og prøv at se her. Det er nu sådan rigtig hårdt, ikke? Hvis man så lige lader det ligge i ens hånd, prøv at se. Så bliver det sådan helt flydende, og hvis man så maser det, så bliver det sådan helt stenhårdt. Så bliver det helt hårdt igen. Victor? Hvordan vil du bedømme det der sjovhed? Jeg synes, det er rigtig satisfying. Skud til... Ej, det siger jeg ikke. Og så var helt flydende, what the fuck? Men ja, jeg er simpelthen kommet hjem fra Louis lige nu, og jeg vil bare sige tusind tak fordi I så med i videoen. Det var en super fed dag hos Louis, og jeg fik ikke rigtig filmet så meget mere. Fordi vi tog på McDonald's, og vi hyggede os mega meget, så det var mega fedt. Vi var ude og kaste sten på søen, som var frosset, og det var super fedt. Tusind tak fordi I så med i videoen. Husk at like, subscribe, og så ses vi i næste video. Hej hej.